Velkommen til Victors Brøndby-verden. Her har vi så alle de officielle matchbolde og alt mit papirarbejde, og hvad man kan kalde det, og noget af mit Brøndby ting. Og her står så mange af numrene, og her er alle mine medaljer fra mit hønghold herinde. Og her er så et holdopstilling på noget Brøndby mod FCK. Og her er så mit dejlige fødselsdagskort fra Brøndby IF og Stefan Andersen. Og her er så Stefan Andersens væg. Og herhen har vi så alle mine dejlige bluser. Og her har vi billetterne fra. Og her har vi billetterne fra min første Brøndby FCK-kamp. Og her har vi mit fodboldbord. Og her har vi så min nye sække fodboldstole. Og her har vi mit Brøndby køleskab. Og her har vi min autografbog. Og herhen har vi så mit skrivebord, hvor jeg får alle mine Brøndby-idéer.